Vi startede jo en video, der jeg snakkede om de chosen few, så det var ligesom, det er jer, der er den udvalgte mængde her. Det har været kanon spændende indtil videre at være på det her seminar, eller den her lille minikonference, og jeg må bare sige, I har godt nok nogle powerhjerter her i Grænsted. Jeg kan virkelig mærke et hjerte, der banker for mænd, og for det at komme på plads inden for Gud, og blive fornyet i virkeligheden i sit Guds liv. Og det vi skal snakke om nu, det er jo lovsang. Og jeg må indrømme, at da Christian sådan ligesom nævnte nogle få ting omkring oplægget til, hvorfor jeg overhovedet skulle komme og sige noget om det her, så er det sådan noget med, at vi oplever rundt omkring i vores menigheder, siger han så, at mænd har det lidt svært med lovsang. Og nu er jeg journalist, og det er, du må godt give mig lidt mere monitor igen, min ven, jeg forsvandt helt, tak skal du have. Nu er jeg journalist, og jeg bliver straks skeptisk, når jeg hører sådan noget der, fordi vi oplever, at det er der jo ikke nogen statistik på. Og jeg tror ikke på, at du kan bevise, at mænd har svære ved lovsang. Det vil også være en alt for kompliceret udregning at lave. Det er simpelthen ikke muligt at lave det. Fordi det, der foregår, det foregår inde i. Jeg har aldrig rigtig tænkt på det på den måde. Men jeg accepterer præmissen. Og derfor har jeg prøvet at se, om jeg kunne dykke ned i, hvad er det egentlig, der er aller vigtigst, når det drejer sig om mænd og lovsang. Og så kom jeg frem til et ord, som et bestemt ord, som hedder noget med hjerte. Og så fandt jeg ud af, at det var jo faktisk det, der var temaet for hele konferencen. Så tænkte, så kan det ikke være helt galt, det jeg har fat i. Så det her, jeg skal sige noget om, det handler om hjerte. Det handler ikke om din krop og hvordan du ser ud, når du lovsynger. Det handler om dit hjerte. Og det har resten af konferencen jo også handlet om, så det er bare fantastisk. Fra jeg var ganske lille, og der er vi altså helt tilbage i dengang jeg var 2 år gammel. Jeg mener, man siger godt nok, barnepsykologer siger, at man kan ikke huske helt tilbage fra man er 2. Man husker, et barn kan huske tilbage fra det var 3 år. Fordi at det handler om sprog, hvad du kan huske. Jeg bilder mig selv ind, at jeg kan huske tilbage fra dengang jeg var 2 år. For der gik jeg rundt i vores hus på Bakkekamp i Vejle. Og så sang jeg på svensk. Det lyder mærkeligt det her. Det var fordi vi havde en båndoptager, der kørte nogle gange derhjemme, også med udenlandske ting. Der var der en svensk sanger, jeg tror han hed Moberg, som sang, När jag ser din himmel, dine fingres værk. Så gik jeg som 2-3-årig og sang, dine fingres værk, derhjemme på Bakkekamp. Og når jeg nu tænker over det, så tror jeg allerede, at jeg kan godt blive berørt i dag, så det bliver jeg nødt til at acceptere. Jeg tror allerede, at det med lovsang, det rørte mig dybt, helt fra jeg var lille. Det der med, at vi på en eller anden måde kan formidle vores hjerte, men også at Gud kommer nær, når vi gør det. Det er jo et mirakel. For en ting er at blive rørt af noget og formidle noget, men når Gud kommer nær, så er det jo et mirakel i virkeligheden. Hver eneste gang du synger en sang til Jesus, og du kan mærke, at han kommer nær, så sker der et mirakel. Gud er nær. Gud er virkelig her, lige nu er her. Og da jeg fandt ud af det personligt, men også fandt ud af ret tidligt i mit liv, at hvis jeg sang en sang for folk for eksempel, så skete der noget med dem. Og vi har sådan en fyr i Åben Kirke i Herning, der hedder Jens Peter Pedersen. Der er nogen af jer, der ved, hvem han er, ikke? Han var, da jeg kom ind i kirken der, dengang hed den KC eller Kristen Center, og var bare sådan en ung forpjusket dreng der, så var han egentlig først, der bare var henne og smile, sit kæmpe store smil til mig. Og sådan er Jens Peter. Og så begyndte jeg at dele de her sange for nogen, og Jens Peter, han blev bare ved med at opmuntre. Ved du hvad, bror du? Du skal lige tage den sang der med derude. Vi skal ud og holde et møde ude i Ikast, du. Så spiller du bare den sang der, du. Og så blev han bare ved med at opmuntre det. Og jeg kunne mærke mere og mere, at der var noget der, jeg skulle blive ved med at gøre, at spille sange for folk. Og jeg blev selv mødt, jeg kunne også mærke, at mennesker blev mødt. Og så skete der jo det, at vi som unge mænd, og der sidder nogle af de der unge mænd her nu, som jeg har kendt i rigtig mange år, så kom vi på landslejr i Kolding, en del af det store stævne. Og så på en eller anden mærkelig måde, så fik vi formet et band der, og begyndte at spille musik og spille lovsang, og så endte vi over på det store stævne, og havde nogle år sammen, hvor vi delte lovsang. Og det er en stor del af det band, du ser her i dag. Og der kunne vi bare mærke, at vi var inde og røre ved noget, som var energifyldt og aktivt på en interaktiv på en utrolig stærk måde. Det er også det, jeg sagde til jer forleden, at jeg kunne høre det her mandskår, der sang tilbage til mig.
Det er den der vekselsang, som der findes i lovsangen, som er helt unik. Som ikke handler om, nu skal vi bare spille noget fed rock, men som handler om, at Gud er i huset. Vi er her. Vi snakker til hinanden. Vi synger til hinanden. Vi synger tilbage. Og vi er her, og Gud synger til os, og vi synger til ham. Det er fantastisk. For mig er det, det er jo nok nærmest blevet et livsbrand. Så jeg har sådan haft en periode, hvor jeg så har haft rigtig meget med lovsang at gøre. Da vi lavede Åben Kirke i Herning, så byggede vi en lovsangsgruppe op. Det vil sige, vi byggede jo en lovsangsgruppe op fra 2 forskellige menigheder, og pludselig så sad der altså 2 lovsangsgrupper, som lige skulle finde ud af at få det til at fungere sammen. Og så fik jeg lov til at prøve den der mailervirksomhed også. Det var meget spændende. Men det har været spændende at arbejde med lovsang, også i Lemvig, hvor jeg har været, og i Herning. Det var lidt om mig. Men nu skal det handle om det, som vi er kommet for, nemlig at snakke lidt om, hvad er det så for noget med det her med mænd og lovsang. Jeg har kaldt det for manden i tronsalen. Og mit mål er ikke, at du skal blive lige så god som kvinderne til at stå og udtrykke dig selv, eller kopiere noget, du ser en anden gøre. Men mit mål er, at du skal agere som ingen andre end dig selv, med den passion, der bor i dit hjerte. Og passionen har et navn, nemlig Kristus. Og det gik op for mig, da jeg forberedte mig til det her. Der er en grundlæggende passion i alt, hvad vi gør, også når vi snakker om lovsang, og det er Jesus. Jo mere vi kommer til at tænke på ham, jo mere fantastisk bliver alting for os. Så lovsang kommer på en eller anden forunderlig vis altid til at vende tilbage til Jesus og alt, hvad han har gjort for os. Så jeg kommer ikke til at opfordre dig til at løfte dine hænder nødvendigvis, hvis du ikke finder det naturligt at synge i tunger, hvis du synes, det er mærkeligt, eller danse rundt ligesom en kvinde, du engang har set. Men jeg kan selvfølgelig ikke garantere for, hvad Helligånden måtte opmuntre dig til at gøre. Men jeg vil gerne agitere for en lovsangscyklus, der ser sådan her ud. Kristus i mit hoved, Kristus i mit hjerte og Kristus i min krop. Med Kristus i mit hoved mener jeg jo det, som vi allerede er i fuld gang med i vores liv. Modtage god undervisning, læs i Bibelen, meditere over det, som vi læser. Kristus i mit hjerte, en indre erkendelse, en tro, en tryghed. Det er der, hvor det begiver sig fra ren teoretisk viden til noget, der begynder at lære sig i vores liv og præge vores tilværelse. Så vi kan mærke, at det her det er virkelig noget, jeg tror på. Og så til Kristus i min krop. I stedet for at tænke meget på, nu skal jeg huske, hvad skal jeg egentlig gøre, når jeg kommer ind i lovsangsrummet? Nej, så skal du bare hvile i, at den proces, Jesus har i gang i dig med lovsang, den får også konsekvenser for din krop og for dit udtryk. Men det kan godt være, det er et helt andet udtryk, end ham, der sidder ved siden af. Eller det er det højst sandsynligt. Eller hende, der sidder ved siden af. Så det er et sammenligningsfrit område, hvor du ikke behøver at sammenligne dig med nogen som helst andre end dig selv. Du har dit udtryk. Du har din måde, lige så vel som du jo også har på dit arbejde, en måde at agere på. Der er noget, der er særligt ved dig. Du har din måde at udtrykke dig på, også når det handler om lovsang. Og så var det, at jeg på en eller anden sjov måde kom til at tænke på, da jeg fik den her opgave, pludselig kom jeg til at tænke på David, som også er blevet nævnt selvfølgelig i tidligere i konferencen. Salmisten og kongen David. Med moderne ordforråd, så vil man jo sige, at David rummer både det feminine og det maskuline. Det feminine, hvis man siger, at det er feminint at være kunstnerisk, det kan man så også diskutere, behøver vi kalde det feminint, så havde han jo et ekstremt feminin udtryk, fordi han krængede sin sjæl ud, og han lavede sange, og han havde hele det der felt af at komme ind i det her felt, i den her sfære, hvor du tror på det overnaturlige, tror på, at Gud griber ind, og hvor du bruger dine kunstneriske evner. Og så havde han sandelig også en ekstrem maskulin side. Der står om, at han faktisk kæmpede mod vilde dyr, når han passede sin fars får. Og det gjorde han altså formentlig med de bare næver. Det er ikke, der er nogen af jer, der har lyst til at, hvis I mødte en løve for eksempel, og så lige, det er sådan helt Disney-agtigt, bare lige bokse den ind i øjet, og så. Hvordan han kunne det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg tror, han har brugt et trick, som vi også kender til, nemlig bøn. Men han var rent faktisk ikke noget, han var ikke en kryster.
Han var et mandfolk. Men frem for alt var han meget ekspressiv, og også en mand af rigtig mange ord. Men grunden til, at David var en mand af mange ord, det var, at han var ærlig. Han havde en evne til ikke at kunne lade være med at være ærlig. Jeg ved ikke, om du kender det der med, at man ikke er helt ærlig. Og jeg synes, at den her konference er god, alene af den grund, at den prøver på at skubbe fronten hos os og tvinge os til at være ærlige i vores liv. Er det rigtigt? Og hvis der var noget, han var, David, så er det ærligt. Jeg skal lige komme med et lidt ekstremt eksempel til dig her, som jeg vil ikke bruge det som en anbefaling. Der står her som overskrift til den her passage, der står der, at salmisten nedkalder forbandelse over sine fjender. Lad en anklager stå frem og føre sag mod min fjende i retten. Lad ham blive kendt skyldig, lad hans selviske bønner blive afsløret. Gør hans livstid kort, lad en anden overtage hans lederfunktion. Sådan nogle bønner vil jeg ikke bryde mig om, at de bad. Og det er jo heller ikke råd til at bedre sådan nogle bønner. Jeg tager det udelukkende med for at vise dig, hvor eksplosiv David han var. Og hvor ærlig han var. Så det der med at føle noget, som egentlig er helt ude på kanten, og i virkeligheden forkert, det var han ærlig omkring. Og jeg ved ikke, hvad Gud han sidder i himlen og tænkte, når de der bønner kom. Men i hvert fald så skrev han dem ned. Fordi at David var en ærlig person. Han fortsætter noget med at sige noget mere. Lad hans børn blive faderløse, tænk at bede sådan. Og hans hustru enke, lad dem tikke til daglig brød og blive jæget fra hus og hjem. Lad hans kreditorer overtage hans ejendom. Lad fremmede røve hans formue. Altså i dag vil man jo sige til sådan en ung fyr, du skal lige ind og have noget rådgivning, fordi der er noget galt der. Så jeg tager det udelukkende med for at vise dig, hvor ærlig David han var. I stedet for at prøve at lade som om, at jeg har ikke nogen dårlige følelser for den person, så sagde han det fuldstændig som det var til Gud. Og faktisk tror jeg, der er en nøgle i det her, at du over for Gud, når du snakker med ham, er 100% ærlig. Du siger tingene sådan, som det er. Fordi det gør det meget nemmere for Gud at arbejde med dit hjerte. Det var en ekstrem, det erkender jeg. Til gengæld kunne David også gå i den anden grøft, når han vidste, det er i virkeligheden slet ikke min fjende, det er galt med. Det er ikke min næste, det er galt med. Det er faktisk mig selv, det er galt med. Så kunne han også godt krybe til korset, eller hvad du skal kalde det, og blive ærlig omkring sin egen situation. Sådan som vi også bliver opfordret til her. Og så siger han i salme 51, vær mig nådig, o Gud, tilgiv mig. For du er barmhjertig og trofast. Forbarm dig over mig, tilgiv min synd, så jeg kan begynde på en frisk. Det synes jeg er meget god bøn. Jeg ved, at jeg har handlet forkert. Min synd plager mig dag og nat. Giv mig et rent hjerte, Gud, og skab en ny ånd i mit indre. Skub mig ikke væk fra din nærhed. Tag ikke din hellige ånd fra mig. Og det her var en bøn, han bad lige efter den her episode med Batseba, hvor han var faldet i synd, og hvor tingene virkelig ramlede omkring ham. Det var det, der var ved David, det var, han kunne ikke holde ud og lade som om. Han kunne ikke holde ud og lade som om. Og lade som om, men alle kender jo mig, og alting er på sin plads. Og han blev nødt til at komme hen til et punkt, hvor han sagde, nej, det er faktisk slet ikke så godt fat på mig, som nogen tror. Det er sådan her. Det blev en del af Davids lovsang. Det var at være ekspressiv og eksplicit ærlig omkring sit eget liv. Og sige tingene, som det var. Kald en spade for en spade, en skovl for en skovl. Vær ærlig. Lad være med at lade som om. Og sådan er det også, når vi kommer ind for Gud i lovsang, så skal vi ikke sætte en facade på og lade som om, at det her det er bare fuldstændig vildt naturligt for os, hvis vi ikke føler, det er vildt naturligt for os, eller vi har det bare vanvittigt godt. Eller vi skal bare være fuldstændig ærlige omkring vores eget liv. Måske har vi endda brug for, at nogen lige bedre for os. Måske har vi brug for at trække vores hjerte ud over for en, som vi også lærer lidt, synes jeg, på den her konference. I hvert fald så er det nødvendigt også at have ærlighed som et mål i sig selv. Vores ærlighed er vores grundlag for vores lovsang. Vi skal prøve at kigge lidt på manden i tronsengen. Det sjove er faktisk, og det kommer jeg jo til at tænke på ret hurtigt, da jeg skulle forberede mig her, at der er jo et skriftord, som er henvendt fuldstændig til mænd og bøn og lovprisning. Det er jo ret fantastisk. Og det er 1. Timotheus 2:8.
Når mændene rundt omkring i menighederne løfter hænderne i bøn, skal det være med hengivenhed til Gud, uden vrede eller indbyrdes splid. Her siger Paulus, at når du kommer til Gud i lovprisning, så bliver du nødt til lige at finde ud af, er der noget, der bremser mig inde i mit indre? Kan jeg godt mærke, at der var et eller andet, vi ikke fik gjort op der? Der er noget, der er en kant der, som jeg er bevidst om, men jeg har bare ikke gjort noget ved den. Så er det rigtige sted at blive klar over det, når du skal ind i din lovsang til Gud. Og det er en direkte formaning, vi får. Hallo, hvis I har vrede, indbyrdes splid, så er det ikke forenligt med at gå ind og bare give Gud din lovsang. Du skal altså med andre ord være klar til at rydde op og rydde ud. Lovsang er en skøn, dejlig situation, ja, men det er også en formaning og en opfordring til at rydde op og rydde ud. Og det mener jeg 100% positivt. Det er den troendes ansvar. Det påvirker hans tilbedelse, hvis han ikke får det gjort. Det er i hvert fald det, jeg læser ud af det her i 1. Timotheus. Vi har også en pendant i Matthæus 5, 23-24, hvor der står: Når du går hen for at give en gave til Gud, og du kommer i tanke om, at en af dine bekendte har noget imod dig, så lad gaven vente. Gå først hen og blive forsonet med vedkommende. Derefter kan du bringe din gave. Så Jesus prøvede at få fokus væk fra alt det ydre omkring gudstjenestelivet. Og det har vi også i dag. Vi har masser af ydre ting, vi kan hægte os fast. Det er simpelthen sådan en fed menighed, jeg kommer i. Det er bare sådan en god præst, og det er bare sådan en dejlig lovsangsgruppe. En hel masse ydre ting, som er rigtigt nok, men som vi godt kan bruge sådan lidt som sådan, ja, det er bare enormt skønt, og der kommer jeg også. Sådan noget. Ja, men det siger ikke nødvendigvis noget om, hvordan du har det, at du kommer i den kirke. Eller at du lytter til de bånd. Eller at du tilhænger af det og det. Det siger ikke noget om, hvordan du har det. Så det, som Paulus han opfordrer til her, det er, I bliver nødt til at være ærlige omkring jeres liv, fordi tilbedelsen består ikke i, at I synger en sang, eller vifter med jeres hænder, eller er gode til at komme til gudstjeneste i dag i god tid, og kommer næsten hver søndag. Tilbedelsen består i, at du er klar til at lave en indre oprydning af din helligdom. Og det kan godt lyde hårdt, men i virkeligheden er det jo vildt befriende. Er det ikke det? Det er vildt befriende, når man kan mærke, at her er noget, som forsøger at tynge mig ned. Her er en konflikt, som jeg kan bare mærke, at jeg bliver ved med at vende tilbage til den igen. Altså få lov til at rydde op. At få lov til at få det gjort op. Det er faktisk en del af vores tilbedelse. Det indre oprydningsarbejde. Derefter kan du bringe din gave. Og der er en mere af de der. Vær ikke bekymret. Ja, i Markus, det skal jeg lige sige, inden vi tager den her. I Markus, der siger Jesus om at tilgive nogen, vi måtte have noget imod under vores bøn. Altså, at vi ligesom om, når vi kommer ind i det her felt, så bliver vi måske mindet om ting. Ups, har jeg tilgivet hende i grunden for det her? Hvis ikke jeg er sikker på, at jeg har det, så må jeg bede over det som det første. Gud, jeg vil tilgive den person. Jeg bliver træt af det, hun sagde, men jeg vil bede om tilgivelse, og jeg vil velsigne. Og så kan jeg bringe min lovprisning. Så kan Gud få lov til at fylde mit indre med sin retfærdighed og glæde. Det er et seriøst sted, vi træder ind i, når vi bønder lovsang. Det er ikke et spørgsmål om en fed lovsangsband, gang i den i kirken. Det er altid så meget gang i den derhen. Det er slet ikke et spørgsmål om det. Det er måden, du træder ind på, det handler om. Det er måden, du træder ind på. Vi kan mærke det som lovsangsleder, når vi står heroppe. Hvad er det for en lovsang, der kommer ned fra salen? Jeg kan for eksempel mærke, at jeg synes, det er en meget fed og dejlig ægte lovsang, som vurderer jeg det, der har været på den her konference. Og jeg tror måske, det har lidt at gøre med, at den tone, der er blevet lagt an, det er en tone, der handler om at gå dybt. Det er en tone, der handler om ærlighed. Det er en tone, der handler om, få nu gjort op med nogle ting i dit liv, og bring så din lovsang. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse. Med tak, med tak, med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Det er et vanvittigt, fantastisk skriftord. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Altså alle mulige ønsker. Også de ting, hvor du tænker, nu har jeg sagt det 500 gange til Gud. Bring det nu bare. Og så skal Guds fred nok komme til i jeres forstand også.
og bevare jeres hjerter og jeres tanker fokuseret på Kristus. Vi har også et skriftord, der handler om at glæde os og bringe vores bekymring til Gud under taksigelse og bøn. Hvis vi gør det, vil Guds fred overtage vores hjerter og vores tanker. Er det ikke egentlig også et ret fantastisk løfte, at Guds fred vil overtage vores hjerter og vores tanker? Altså jeg må nok sige, det kunne jeg virkelig godt tænke mig, at det skulle være sådan i mit liv hele tiden. Og jeg ved godt, der kommer en mand om morgenen igen. Der kommer en eller anden irriterende bemærkning fra en eller anden på et eller andet tidspunkt. Jeg ved godt, jeg kommer til at stå der igen og igen og igen. Men hold fast, hvor er det en vanvittig fed vision. Hvis I bare bliver ved med også i jeres daglige liv og bringe jeres tanker til Gud, så skal han nok bevare jeres hjerter og jeres tanker i ham. Og til sidst her, når jeg er færdig lige om lidt, så vil Bernd og mig spille en sang, som handler om Guds nærhed. Hvor I også lige kan få lov til bare at sidde og enten falde i søvn, eller bare nyde Guds nærvær. Lad os prøve at kigge på her, hvad er egentlig vores stilling i forhold til Gud? Fordi hvad tænker Gud egentlig om, og dybest set? Og jeg ved ikke, om det kun er mig, men nogle gange så tror jeg godt nok, at jeg har et forkert billede af Gud, og hvad han tænker om. Det kan så skyldes rigtig, rigtig mange forskellige ting. Vi har hørt rigtig meget fader og faderskikkelser og sådan noget, ikke også? Men det er også lidt vigtigt, at vi hele tiden arbejder med det der med vores gudsbillede. Så vores udgangspunkt ikke er forkert. Tror vi egentlig på, at Gud han sådan en, du får en reformand i dag, når du kommer? Eller tror vi, at han hver eneste dag, også hver eneste søndag, men i det hele taget hver eneste dag, bare ønsker at udøse sin glæde, sin fred, sin velsignelse, sin kærlighed ud over os, fordi han elsker os ubetinget. Vi forstår det med vores hjerne måske, men hvornår begynder det virkelig at tage form i vores hjerte? Hebræerne 10. Fordi Jesus ofrede sig selv for os, kære venner, kan vi nu uden frygt bevæge os ind i det allerhelligste rum, hvor Guds strålende nærvær er. Så lad os med oprigtigt hjerte og i troens faste overbevisning gå ind i Guds nærvær. Det er altså det nye testamentets besked til os. Vi kan altid gå ind i Guds nærvær. Fuldstændig uhæmmet gå ind i Guds, endda helt uden frygt. Jamen, der er bare så mange ting, som, Gud ved det allerede. Du kan gå ind i Guds strålende nærvær. Hvorfor? Fordi der var en, der banede vej for os, og han er Jesus. Han tog jo ikke kun de der fysiske smerter på os, siger vi. Han tog også alt det mentale. Han tog det åndelige pres. Han tog alt det var på korset, belagt på ham på korset. Alt det tog han, for at du kunne få fri passage ind til Gud. Fri passage, når du ligger derhjemme på dine knæ derhjemme. Fri passage, hvis du ligesom jeg gjorde forleden dag, min kone, hun er ikke hjemme i øjeblikket. Så vågnede jeg op forleden morgen der. Så pludselig følte jeg bare, at Gud var inde i soveværelset. Og så begyndte jeg bare at snakke til ham. Det var sådan helt særligt. Jeg skal selvfølgelig nok lade være med at overbetone det alt for meget, når han kommer hjem. Det var rigtig godt, at du ikke var her, skat, fordi du bare være Guds nærvær, der er så stærkt. Men sådan en fantastisk fornemmelse af, du kan bare snakke til mig. Det synes jeg, det er meget stærkt. Vi har altså fuld adgang til det allerhelligste, der hvor Guds strålende nærvær er, og vi kan gå ind uden frygt, med oprigtigt hjerte og troens faste overbevisning. Vi har fået en ren samvittighed, og skal ikke betragte os selv som adskilt fra Gud. Det der med bekymringer, det bliver der sagt og skrevet meget om. Hvad er der forskel på mænd og kvinder osv.? Det er jo egentlig lidt ligegyldigt, om der er forskel på mænd og kvinder, fordi vi har alle sammen bekymringer, det er rigtigt. Jeg tror altså også, at mænd bekymrer sig. Jeg tror også, de bekymrer sig forskelligt. Bekymringer kan optage os på en måde, så vi har svært ved at have fokus. Og har svært ved måske også at tilbede. Men selv det kan du give til Gud. Gud, jeg tænker på det her lidt. Jeg giver det til dig. Jeg tror næsten, det i sig selv kan være en tilbedelse, at du giver din bekymring til Gud. Jeg tror, han elsker at få det. Han betragter det som dig og for. Manden i tronsalen, Kristus i mit hoved, Kristus i mit hjerte og Kristus i min krop.
Hvordan ser det ud fysisk, når en mand han lovsynger og tilbeder? Jeg har ikke lagt mærke til noget mærkeligt her. Jeg synes, at det ser fantastisk ud. Jeg ved altså ikke, om vi er så meget anderledes end kvinder på det punkt. Det er heller ikke afgørende. Det, der er afgørende, det er, hvordan ser det ud inde i dit hoved og inde i dit hjerte. Kan du omdanne dit udfoldelse til bøn til noget, der betyder noget for dig? Det kan godt være, at vi synes, hvis det endelig skal handle om det der med de fysiske udtryk, at det der med at løfte hænder for eksempel, og være meget sådan eksplosivt, det kan være lidt svært for nogle mænd. Men så tænker jeg bare på, prøv at lukke op for fjernsynet en eller anden onsdag aften, hvor de viser landskamp. Eller prøv selv at tage ud i parken og se en landskamp. Og pludselig kommer du i en helt anden mode, hvor du er villig til nærmest at lave sådan en flyvejob henover. Jeg ved ikke også, fordi at du er så begejstret for landsholdet. Er det rigtigt? Jeg tror i hvert fald, at jeg vil blive helt vildt begejstret for landsholdet, hvis de skulle ind og se, og specielt hvis de scorede. Så det passer jo ikke, at vi ikke kan gøre det. Altså er der et eller andet med vores koncept af, at det kan vi ikke gøre, når nogen ser på det, eller det kan vi ikke gøre i en kirke, eller det er et eller andet med vores koncept, der gør, at vi bilder os selv hinanden ind, at det kan vi ikke gøre. Jo, det kan vi nemlig godt gøre. Fordi egentlig har vi nogle gange lyst til at være fuldstændig, jeg vil lige sige vildt og blodig, og bare give den fuldstændig gas. Og det er egentlig bare det, du skal gøre i Guds hus, hvis du har lyst til det. Man har det der udtryk på engelsk, God is in the house. Og jeg tror på, at der kan ske mirakler, når Gud er i huset. Du kan opleve at få løftet en bekymring fra dit hjerte i et nu. Du kan opleve fysisk lægedom. Du kan også blive berørt af en kald for Gud. Du kan få nogen på hjertet, som du ved af dig selv, når jeg kommer hjem fra gudstjeneste i dag, skal jeg ringe til vedkommende. Du kan få et svar på noget, som du har tænkt over i lang tid. Og jeg ved ikke, hvor forskellige vi er fra kvinderne med det her, men i hvert fald kan vi som mænd jo godt have sådan nogle konstruktioner i vores hoveder på, hvordan ting skal løses. Kender I det? Det har vi en løsning på. Det der problem, det skal jeg nok finde en løsning på. Jeg skal bare lige sige det der til ham, når jeg kommer på mandag på arbejde, så er jeg helt sikker på, at så skal det nok blive løst. Eller, det er nok vigtigt at lige rokere lidt rundt på nogle ting, og jeg bringer mig selv i spil på det og det. Vi er gode til det der med at gribe til handling. I hvert fald nogle gange. Eller tænke på, at vi vil gribe til handling. Og det er også fint. Men nogle gange, så inden vi griber til handling, så skulle vi måske prøve at træde ind i Guds nærvær. Vi har jo lige læst, at vi har fuld adgang ind til Guds nærvær, ind til Guds trone. Så til enhver tid kan vi, inden vi griber til handling, træde ind i Guds nærvær. Der sker nogle gange noget med vores perspektiv, når vi kommer ind i Guds nærvær. Vi tænker om tingene på en bestemt måde. Jeg tror bare, det er nok vigtigt, at jeg lige træder i karakter der, og lige får fortalt, hvordan. Så kommer vi ind i Guds nærvær, så pludselig så, nej, det kan godt være, at jeg skal være med at træde i karakter på det der. Det er ligesom om, der sker noget med vores måde at tænke om os selv på, hvad det vil sige at træde til handling. Eller, jeg bliver nødt til at lige få sagt fra her, eller, og så kommer vi ind i Guds nærvær, så finder vi ud af, nej, det skal du ikke. Du skal bare lige møde vedkommende. Lyt lidt til, hvad vedkommende siger. Og så tror jeg, at Guds nærvær bringer sådan set et kristisk perspektiv ind over vores beslutninger. Nu skal vi også snart have gjort noget ved det hussalg, eller du kan nævne hvad som helst. Alt det der, som du har lyst til at tage action på, det tror jeg er meget kendetegnende for mange af os, men at vi vil gerne tage action på noget, og vi skal også have gjort noget ved det der nu, og jeg skal også vise min kone, at jeg er fuldstændig klar til at gøre noget ved det her. Jamen, et godt råd til os alle sammen. Lad os træde ind i Guds nærvær først, og få det perspektiv på det. Det er en del af vores tilbedelse. Og så kan vi måske tage action på det, på en anden måde, end vi havde regnet med. Der er også en kamp om vores sind, som skal vindes. Fordi der er også andre kræfter, som gerne vil have vores sind og vores hjerter i ro. Og noget af det, som vi oplever for eksempel i Bibelen, det var de her Emmausvandrere, som du kan huske, så efter at Jesus var opstået fra døde, så kommer de gående, jeg tror de var på vej til Jerusalem. Og så går de bare og snakker om alt det her, de kan ikke forstå. Hvad er det med ham Jesus, og hvor han døde jo, og det var jo slet ikke det, vi havde troet, og de havde sikkert også deres bibel i orden, så de troede sikkert også, at det var ligesom om Gud, han ikke havde opfyldt sin løfte.
det for noget med det der? Og de blev ramt, Emmausvandrerne blev ramt af desillusion, af forvirring. Vi har alle sammen prøvet at være i en situation, hvor vi bliver ramt af det her. Det kan godt være, at vi har al vores kirketeori i orden, men vi kan mærke, at vi bliver ramt. Jeg er bekymret nu. Jeg er desillusioneret. Jeg kan mærke, at jeg mister min tro på det her. Det går ikke, som jeg havde regnet med. Men pludselig, så er der en, der lige trækker op på siden af dem og begynder at snakke lidt med dem. Og så finder de ud af, at han er der i grunden. Først så tror de, at han er meget uvidende om, hvad der er sket. Så prøver de sådan at belære ham og sige, har du ikke hørt alt det, der er sket? Og så begynder han lige så stille at pille det hele fra hinanden. Og begynder at undervise dem i, hvad det egentlig er, der er ved at ske. Nemlig Guds opfyldelse af en fantastisk plan. Så når vi er sammen med Jesus, så får vi et andet perspektiv på ting. Og det er faktisk noget af det, jeg tror, lovsang kan gøre. Altså, vi er jo forskellige. Hvad er det, der trigger vores lovsangshjerte, hvis vi for eksempel er derhjemme? For mig personligt, der er det for eksempel gospelmusik. Jeg elsker simpelthen gospelmusik, fordi at der er noget i den sorte musik, som bare er sådan full-blown. Altså, det er ikke 50%, men det er 100% max. Og det kan jeg mærke, det trigger et eller andet positivt ind i mig. Så hvis jeg har brug for at komme ind i det her perspektiv af lovsang, så sætter jeg noget gospelmusik på. Det kan være, det er noget andet for dig. Det kan være, det er noget Bethel over for USA, eller noget et eller andet. Hvis du har knækket koden til, hvad det er, der trigger dit lovsangshjerte, så bare sæt det på. Og få dit perspektiv forandret. Jævnligt. Og få masseret den her hjertemuskel. Først Korinther siger, I tilhører ikke jer selv, for I blev købt dyrt. Ær derfor Gud med jeres leme. Og det er jo selvfølgelig sådan et statement, som man kan sige. I virkeligheden står der her, I tilhører jer ikke, altså I er ikke herre over jeres eget leme. Kristus vil gerne have lov til at være herre over alt, hvad der foregår inde i jeres krop, inde i jeres hoveder, inde i jeres hjerter. En vidtgående passage. Kristus i manden i salen er herre over manden i salen. Så manden i tronsalen, der står der og tilbeder, har besluttet sig for, at Kristus skal være herre. Og alt det, som vi nu har hørt, det kan vi jo høre med vores ører, vi kan prøve at forstå det med vores forstand. Men det er, når det kommer ind i vores hjerter, at det får følger på den måde, vi agerer på. Vi kan måske kun huske 15-10% af det, vi har hørt på den her konference, når vi kommer hjem, når der går nogle dage. Det er heller ikke nødvendigvis så afgørende, at du ved, hvor alle noterne ligger og sådan noget. Det, der er afgørende, det er, hvad står tilbage, at der lærer sig ind i dig og bliver en del af din levevis, af din tradition. Der er ikke nogen af os mænd, der er her, der har gavn af, at nogen fortæller os, at vi skal springe lidt mere badut, eller spjætte lidt mere med benene, eller vifte lidt mere med hænderne, når vi synger lovsang. I øvrigt synger I jo fantastisk, og I behøver ikke gøre sig til at gøre noget anderledes. Men når vi i vores hoveder forstår, at vi ikke længere tilhører os selv, og når den viden med Helligåndens hjælp kommer ind i vores hjerter, så kan det godt få betydning for vores kropssprog og vores udtryksform. Og nogle gange kan vi også opleve, at Gud simpelthen tager over, hvor du bare har lyst til at blive i en tilbedelse. Det vil du også kunne opleve derhjemme. At pludselig så bliver du sådan næsten ud af dig selv, og bare har lyst til at blive siddende der. Så skal du endelig lade være med at tænde på fjernsynet, fordi så bliver det hele ødelagt. Lad være med at foretage dig noget i det der. Giv dig god tid. Soak it in. Det er ikke mængden af fysiske udtryk, der gør en god lovsang i et lokale. Det er summen af hjerter, der er hengivet. Det er det, der giver sus i lokalet. Det er det der, man kan mærke, hjerterne her, de vender sig mod Gud, og Gud han vender sig mod os. Det er næsten fysisk mærkbart. Vi er på vej et sted hen til en herlighed, hvor vi altid skal være sammen med Kristus. Og jeg tror i virkeligheden, det er en drivkraft, som er meget stærkere i os, end vi tror. Der var også en, der var inde på den tidligere her i konferencen. Håbet om herlighed. En erkendelse af, at det er godt nok et skønt liv det her, men det er også et begrænset liv. Der er rigtig, rigtig mange ting, der også er tunge og triste, ikke?
Og vi lever med det, fordi det bliver vi jo nødt til som mennesker. Men vi har et evigt håb. Et herligt håb. Og tænk engang, han bor allerede nu i os. Der står om ham i Kolossenserne 1, skal jeg sige, om jeg også har den med. Kristus i jer, herlighedens håb. Altså i dit hjerte bor Kristus, herlighedens håb. I dit hjerte er der en kontakt til et håb, der ligger langt ude, eller måske meget tæt på. Det nærvær er som en skøn skat, der er betroet os. Kristus Jesus, det hedder den skat. Den skønne skat, som er betroet dig, skal du så vare på ved Helligånden, som bor i dig. Vi reagerer altså på noget, der bor i os. Det er det sidste, jeg lige skal gentage nu. Kristus i mit hoved, Kristus i mit hjerte, Kristus i min krop. Målet er at agere som ingen andre end dig selv, med den passion, der bor i dit hjerte. En passion, hvis navn er Kristus. Og lov mig, at du gør det på din måde. Jeg synes faktisk, at det er noget af det, jeg godt kan lide ved Gud, det er den der kreativitet i, at jeg har måske nogle sære måder, jeg kan gøre det på. Og så vil jeg ved med, at hvis jeg spurgte en anden her, hvis jeg spurgte Mikkel, så har han sikkert nogle andre sære måder, jeg kan gøre det på. Og det er ikke engang sikkert, at han vil sige, hvad det er. Fordi det er også meget personligt. Vores gudsliv er også meget personligt, ikke? Det er privat, og det er personligt, og det er dyrebart, og det er kostbart. Men det er vigtigt, at vi samler på de her fantastiske oplevelser med Gud. Det er vigtigt, at vi tager os tid til det. Nogle gange kan man også gøre det i 5 minutter i en travl hverdag. Han er en skøn skat, og vi skal tage vare på den skat, der er betroet os. Og vi skal lige så tit, vi har lyst, skynde os ind i den helligdom, og få åbnet for sluserne. Det er det, det hænger om. Det er lovsang i hjertet. Nu vil Bernd komme op, og så vil vi synge en sang, som hedder Kom ind i min nærhed, som jeg skrev for en del år siden. Og det er bare meningen, at du skal kunne sidde nu her, og lukke dine øjne, hvis du har lyst til det. Hvis du falder i søvn, er det rigtig fint. Og ellers bare sidde og nyde livet, og tænke på, hvor tæt Gud han ønsker at komme på dig. til dig, her er jeg, tal til mig.
jeg lytte til dig. Her vil jeg tage til mig. Nu vil jeg lytte til dig. Her vil jeg tage til mig. Nu vil jeg lytte til dig. Det var da fantastisk at se her og lytte og se. Jeg har så her på konferencen, hvor vi hører meget om, hvordan vi som mand kan ændre os. Til forberedning for det her konference, så skal der også gøres nogle praktiske ting. Og så skulle det handles ind, fordi vi skulle have noget at spise jo. Så det var mig og Gert, der tog den chance. Så vi går med den vogn gennem Lidl, uden at jeg vil reklamere. Det kunne lige så godt have været Rema 1000 eller Netto, og så har jeg haft dem alle sammen, ikke også? Så jeg ikke beder for den på halsen eller nakken. Det handler ikke om. Men vi begynder at snakke om, elsker vi at handle ind? Elsker vi at handle ind? Og Gert han sagde, nej, jeg havde der egentlig her, så, men det var min kone også, sagde han. Og så siger man, altså, så har vi det måske lidt det samme. Men jeg ved, min kone, hun kan ikke lide det, handle ind. Så hvis jeg nu handler ind og laver mad bagefter, så gør jeg hende glad. Ikke? Så jeg glæder mig til at handle, fordi jeg gør hende glad. Så det er en helt anden syn på, at det man havde at handle ind. Nej. Jeg gør det, for jeg gør hende glad. Men ovenpå det, så gør jeg min Fader i himlen glad. Gud, han bliver glad, når vi gør hinanden glad. Det er en meget dybere for mig, når man tænker over det, og derfor er det godt at snakke med andre mænd om det. Hvad betyder det for mig, når jeg handler ind? Det er ikke bare handle ind, det er ikke bare noget, der skal overstås. Nej, jeg gør nogen glad. Og prøv at tænke over det, når I gør nogle ting for jeres ægtefæller, eller for andre mennesker. Det kan også være for nogen, der er svært ved at handle ind selv, at vi finder ud af, at vi er vores Gud. Vi ophøjer ham ved at handle ind. Tag det lige med. Jeg ved ikke, om I kan bruge det. Men vi kender alle sammen mange ting, som vi bliver gjort opmærksom på, ved at vi snakker med hinanden. Vi opmuntrer hinanden som mænd. Og at vi lytter til, at Gud han kalder os. Vi gør noget ved det. Det har jeg også vi har ikke tid i dag. Jo, vi har tid. Vi har altid tid. For Gud har vi altid tid. Og så sker der nogle vanvittige ting. Så falder ting på plads. Ting, der egentlig ikke kan lade sig gøre, de falder på plads. Og jeg tror, at hvis jeg spørger, hvem har oplevet sådan noget, så vil de stå i kø for at komme herop og fortælle det. I har alle sammen oplevet det. Men nogle gange, så skal vi også kunne se det, og vi skal snakke med hinanden om det, hvor vidunderligt det kan være at være manden. Så tak for dine indlæg, Allan. Der kommer rigtig mange ting frem. Så nu kan vi derude og få en kop kaffe, og så skal vi, hvad er det nu? 5:00, så er der nok en lille pause, før vi spiser. Og så kan vi glæde os at høre Borg i aften. Så, værsgo.